Goddag og velkommen til TreeTech Part of Bredsgaard. I dag skal vi snakke om vores cutter, tohjulet version, ethjulet version. Som I så, da jeg kom ind, der kørte jeg med saksen, hvor den klemte. Den kan klippe op til 17 cm, gælder begge to i træstørrelse. Og den tager selv gas, som I også måske kunne høre. Når den skal klippe, så tager den selv gassen, og når du slipper klipningen, så ejler den ned igen. Og lukker den op selvfølgelig ved at trykke modsat vej. Et stærkt klipperaggregat, som kan klippe rigtig mange træer, før at der ligesom er noget vedligehold på det. Der er smørnæbler på de hydrauliske stempler, sådan så at vi kan få en lang levetid på dem. Begge modeller er med Lenzin benzinmotorer. Det skal man selvfølgelig være opmærksom på, når man sætter dem ind, efter man er færdig med juletræssæsonen, at de skal lige have en kærlig hånd med noget miljøbenzin og noget, så de kan holde sommerferie med god samvittighed. Begge maskiner har justerbart håndtag, så vi kan sætte det i flere forskellige positioner, sådan så de passer til de fleste af os. Begge maskiner er udstyret med samme intuitive styring. Fremad bak i venstre hånd, klip og åben i højre hånd. Vi har en trinjusteret hastighed, fremkørselshastighed og selvfølgelig også bakhastighed. Så hvis man får det skruet for højt op, så får du din daglige motion også, som man siger. Nemme maskiner at arbejde med, nemme at vedligeholde. Der er hydraulikmotorer til klip, der er hydraulikmotorer til hjul. Den tohjulede er god på skråninger, skrånede kulturer, fedtede kulturer. Og hvis du skal tage træer fra en side af, så er den selvfølgelig nem at komme ind med. Den har jo, en manøvredygtighed, som tohjulet nogle gange har. Hvor vi går over i den ethjulede, og den har en helt anderledes bevægelighed. Sådan så, at der kan man nemmere komme ind og tage et træ her og der, hvis det er det, man skal. Der er jo nogen, der kan lide moren, der er nogen, der kan lide datteren. Det er lidt, hvordan man synes, om det skal være en tohjulet eller en ethjulet. I kan komme og prøve dem her i Bredsgaard. Vi har begge modeller på lager, og I kan faktisk også få en med hjem med det samme, hvis det er det, I står og mangler. Så tag fat i os på TreeTech. Følg os på TreeTechs Facebook-side. Vi laver selvfølgelig link i bunden, og vi linker også til telefonnummer og så videre. Så der er ingen undskyldning for at tage fat i os og komme ind og få en god handel på en cutter i henholdsvis 2 og 1 hjul. Det skal prøves. Kan I have en fantastisk dag og god juletræssæson.